Hej, allesammen, og velkommen til en ny episode inde fra min single player. Ho, ho, ho Jeg er en creeper. Eller tæt på i hvert fald. Jeg har været en creeper på. Og, oh, Endelig fik vi en af dem her ude fra Los Farmers. Åh oh. Det tog sin tid, men jeg har fået et skål. Og, det er super, super lækkert. Ja, yeah. Men det ville være lidt snydt, hvis jeg ikke rigtig viste jer, hvordan det gik til, at jeg fik det her skåret. Så øh, Lad mig fyre et klip. Prøv lige at se, hvem vi har her. Gang, gang, gang... Tre lækre, lækre, lækre creeper, som øh, Simpelthen er blevet ramt af lynet. Og Ja... Øh, yeah. Vi skal have nogle mob -scrolls. Og det er super lækkert. Så øh, Jeg har stået og ventet her. Stået og stået FK. Stået herovre. Inden bag nogle blocks. Jeg har faktisk stået lige her. Så har jeg puttet blocks på begge sider. Stillet mig gå i lang tid. Jeg tror, jeg stået i hvert Da jeg så kom tilbage, var der tre gange creepers, og det var... Yes. Yes, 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 yes. Jeg tror også, jeg fandt ud af, hvorfor den creeper døde, men det kan vi lige tage lidt senere. I hvert fald, så har vi tre stykker, og øh, vi skal have nogle scores, så lad os prøve at se, om vi kan få den første ned her. Okay. Og hvad for den score skal vi starte med? Jeg tror, vi skal have, eftersom vi har tre, så lad os tage en af hver. Så lad os tage en zombie, et skeleton og en creeper. Så lad os lige gøre sådan her, mens da vi står og venter. Øh... Ja, ja, det er rigtigt. Okay, nok. Så lad Så der starter med creeperen. Smækker ham ned her. Og... whoops Ups. whoops. <laughs> jeg er en idiot. Okay, nu står der og drukner. Godt nok. <laughs> Lige en, en, lille ting, vi skal huske. Sådan der. Som jeg sagde, lad os starte med skældetåndet. Yay! <laughs> han skal ikke ned i den der tube. Han skal ned i den der tube dernede. Og så... Nu kan jeg se, at han står og drukner. Nå, men så skulle han meget gerne blive skubbet herover og så op ad den her elevator. Og oh, der står nogle mobs dernede. Nå, han skulle meget gerne blive skubbet herhen, og så falde ned derover. Så lad os, øh, lad os gå herned og vente på, at han dumper ned på denne blok her. Bum, der kommer han. Og forhåbentlig har han mistet nok liv nu. Nu prøver vi at se, hvis vi åbner. Se, han triller lige så st stille derhen. Lad os se, hvilken creeper det er. Jeg navngav en hel masse forskellige. <laughs> Okay, så jeg ved ikke, jeg vil ikke stå for tæt på ham, så kan I... Sådan der. Det er Davken. Hvem skulle have troet? Ah, okay, så er der jo færdig med at kommentere, eller navngive nogen af dem, der havde kommenteret navne. Så, g jeg så havde jeg ligesom brug for nogle navne. Så jeg tror bare nogle navne hen fra min Skype-liste, for det havde jeg kørt hen på den anden skærm. Og den ene af dem var simpelthen Dune. tænkte, at han kunne bruges til noget nyttigt. Ja, den, den havde man ikke lige set komme. Nå, i hvert fald, lad os øh, prøve at gå hen til ham. Kram ham. Se hvad der sker. Boom. Okay, så han døde. Det er fint nok. Han dræbte heldigvis skeletonet, så den havde mistet nok liv. Og... Oh. Ja! Yeah. Første map Yes! Oh. <laughs> yes! Okay, så det var en. Nu mangler vi kun 64 af dem her, så altså 64 af de andre. Eller 65 af begge de andre. Oh, den tager vi på et senere tidspunkt. En af gangen. det er rigtig, rigtig lækkert Om så skal vi se, hvad er det næste, der er klar? Så er der en creeper klar derhen. Der kommer en creeper klar, okay, så lad os tage en creeper Nu står de her to inde i hinanden, det kan godt blive et problem Hvorfor gør de det? Øh, uh, okay, hvordan får vi kun en af dem her ned? Åh oh, nej, hvorfor, hvorfor sker det? Åh oh, nej, okay, så Så kan jeg nok en dem, dem her hen, hvis jeg måske stopper vandstrømmen Jeg vil bare gerne have noget at starte med igen Nå, oh, ja, okay. Nu henter jeg et stykke is, fordi at jeg vil starte den igen, men jeg kan jo egentlig bare gøre sådan her. Sluk den der, og så er de væk fra hinanden, og så starter den igen. Og så forhåbentlig står de ikke inde i hinanden. Nej, ah, det gør de ikke. Det er godt. Okay. Så en af gangen ned, og lad os prøve at se her. Upti. Jep, jep. Og oh, fik jeg skubbet en creeper ned, det tror jeg ikke, jeg gjorde. Okay, nu kan se, nu der håber sig en del op her. Øhm. Jeg <clears> tror <throat> ja, egentlig bare, at vi må dræbe den. Okay, så nu er der en Creeper, der er klar til at blive skubbet ned. Der var også en anden ting folk spurgte om, og det var om man kunne dræbe øh, flere af gangen. Og det er jeg ret sikker på at man ikke kan, men lad os lige prøve her. Så hvis vi prøver to Creepers på én gang her. Og så øh, skal vi se om han er, han er landet hernede. Vores øh, skinnende fætter. Det er han. Hvem er det mon? Det er Razor! Oh, oh. Okay, så øh, de to Creepers skulle meget gerne lande her lige om lidt. Jeg er ret sikker på, at hvis det er, at man dræber flere mobs af gangen med den her, så får man kun én af dem. Så derfor valgte jeg to creepers Men øh, lad os prøve at se om, øh, om det virker når det er, de kommer ned Okay det var den ene Og Det var den anden Okay så forhåbentlig så er de skubbet ned her 1, 2 Måske de begge to dør i eksplosionen Det kunne vi håbe på Racer, gør dit job Boom. Okay så de døde begge to jeg Tror du kun der er et skud, Det er der kun Okay så man kan altså ikke bruge den her hvor man dræber flere gange øh... Nej, ikke rigtigt. Man kan måske sætte flere her ned, fordi hvis nu, at man kunne sige, at den ene ikke mistede, af en af dem mærkelig grund ikke mistede nok liv af det her, så øhm, så er det måske være meget smart at have to, fordi så kunne man sikre sig, at en af dem døde. Men jeg tror sikkert ikke, at det er nødvendigt. Det kunne måske være, jeg tror bare ikke, at, er, at jeg vil tage en af dem her, der har armor på. Øhm, fordi at... Det, øh, hvad hedder det? De vil måske, hvis det var de havde fedt så ville de ikke miste nok liv. Og så ville de ikke rigtig dø, så jeg skal vi lige fænge med dem. Okay, sådan her. Så lad os prøve at skubbe ham ned. Woops. Det er ikke mig selv ned. Der var langt ned. Sådan der. Og... Skubber vi ham derned? Han har dog en hjelm på nu. Hmm. Vil der være med at bruge ham? Hmm, nej, jeg tror godt vi kan bruge ham. Ellers så kan vi lige... Vi kan gøre sådan her i hvert fald. Så vi giver ham en healing potion. Skubber vi ham ned. Og... Så er det egentlig bare ligesom alle de andre gange. Lad os lige skifte dem her, så der ikke står hober som op. op. Sådan der, og... Øh... Ja, den er den får vi ikke rigtig så meget ud af skift, men lad os bare gøre det alligevel. Hvad er din tredje creeper? Tredje creeper er Claudio! oh, for satan da. Så kan du stå dernede og, og vente på at få lov til at nakke denne zombie. Okay, så den mistede jeg noget liv, så lad os lige gøre sådan her. Øh, så hvis vi lige smider en healing potion derind. Så den så skadet den zombie nemlig Og øh, så lad os prøve at se her ja. Boom, så døde den også Lækkert Jeg ved faktisk ikke rigtig om man overhovedet behøver at skade den Eller om den bare gør så meget skade den eksplosion der Men ti Der har vi dem En af hver Super duper lækkert Jeg synes lige står i F3 mode her Så ser det ret nice ud når vi lige holder dem i hånden Ja, yeah. ja Så mangler vi bare 64 af uh, hver God dang it <laughs> Nå, lad os, uh... Vi har lige et sekund, og så laver vi lige et lille cut. Og det blev ikke lige det længste godt i hele verden. Jeg er ikke blevet så langt væk. Jeg står bare lige heroppe. Og det var fordi, jeg lige ville snakke om en ting. Jeg tror, jeg fandt ud af, hvorfor det mob døde i sidste episode. Jeg tror, den var inde i buret, men så blev den ramt af lynet. Og så drab lynet den. Det var der en, der skrev der i kommentaren, Og jeg tror godt, jeg ved, hvorfor den døde af det. Det er fordi, at når der er rigtig mange mobs her, så stod jeg bare og nakkede dem. Og nakkede, og nakkede, og nakkede, og nakkede alle skeletons. Det får dem, jeg selvfølgelig ikke kan med op i farmen. Så kan vi bare se, så nakker jeg bare løs. Nakke, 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 nakke. Whoops, jeg kom til at ramme creeperen. Og så er det, at, øhm, at den kommer op her ned med, med, med ikke nok liv. Og ja, øh, yeah. så, øh, så dør den altså, når den bliver ramt af lynet. Så jeg tror, det er det, der sker. Så det, jeg gør, det har jeg gjort her i fremtiden. Det er, at jeg har lavet nogle healing potions. Og så kan jeg simpelthen bare bruge dem til at dræbe skeletons i stedet for svært fordi den healer creepersne og den dræber skeleton. Så hvis Daniel mister noget liv, så kan man bare gøre sådan her. Jeg tror, jeg skal bruge fire eller sådan noget til at dræbe. Jeg har kun lige en enkelt her med. Men øh, jeg har lavet et lille setup herop. Ellers så fungerer farmen meget, meget godt. Der er lige en enkelt ting også, som jeg ikke rigtig lige ved, øh, som jeg lige skal undersøge en lille smule. Og se, jeg har lavet et lille setup herover, hvor der jeg laver dem. Jeg mangler lige et par hoppers, men ellers så ja, det er også en del af setupet. Men øh, der er en enkelt ting, som jeg ikke lige ved, hvorfor det sker For I så, at jeg havde fået de tre creepers dernede, som lyste før øh, De her super charged creepers Men jeg har også fået tre creepers dernede, som ikke er lyst Og jeg tror det er fordi, at der ikke er langt nok hævet til kanten Og ind til bådene Fordi den her eksempelvis, der er båden væk Men vi fik ikke en creeper ud af det her øh, Vi fik en creeper, men den var ikke lysende mm -hmm. Så jeg tror at de her både, som er for tæt på kanten der, er herude på den anden side, der kan lynet ramme, og så kan den simpelthen dræbe båden, eller smadre båden, uden at den er, den er inden for rækkevidde. Så det kan godt være, at jeg skal flytte lidt rundt på nogle af bådene måske, sørge for, at de kommer så langt væk fra stien som overhovedet muligt, fordi I kan se, at den her platform, den går herud til, og så stopper den faktisk her, og båden den kommer til at være her, så hvis der lynet rammer lige her, som den måske har gjort, øh, så, så er det ikke sikkert, at vores creeper den bliver electrified, så det kan godt være, at vi skal sætte båden herover måske jeg ved ikke om det hjælper særlig meget. Men det kunne jeg eventuelt lige prøve som, øh, som en løsning. Nu må vi, må vi, se, om det... Jeg kan ikke rigtig se, om det skulle skabe andre problemer. Men, oh, men det er bare mærkeligt, fordi jeg, hvis selv er ramt, nu skal vi se, hvor er der en båd, der mander øh, herover. Så hvis vi siger, at lynet er ramt her måske, så er den her båd bare ikke gået stykker, men det er den her. hvis hmm, den er ramt her, så er den her både her, ikke gået stykker. Ja, yeah. så jeg er ikke helt, jeg er ikke helt sikker på, øh, på hvad det kan være, men det kunne eksempelvis være at lynet var ramt herover, Og så er den også smadret den her båd, og den også var tæt nok på den her båd, til den også blev smadret Måske er det det der er problemet, ikke helt sikker, øh, men det gør ikke særlig meget Det gør at vi selvfølgelig mister nogle name tags, fordi vi får nogle creepers ned i slutningen som ikke er electrified Og så skal vi bruge nogle flere name tags på at fylde dem op igen Men jeg tror ikke at vi kan gøre så meget ved det, og ja, det er heller ikke, heller ikke det største problem i verden Anyway, jeg har arbejdet ufaldig meget med det der farm i både sidste episode og også lidt i den episode. Så lad os hoppe væk fra og finde på, øh, på noget nyt at lave. Hmm, vi skal finde på noget andet. Og hvad skal vi måtte finde på? Jo, jeg tænkte lige, at jeg ville svare på en af kommentarerne, eller faktisk har der været en del kommentar omkring det her. Og jeg vil gerne lige svare på, at det kan man altså ikke. <laughs> så ideen var, at jeg her i sporen, hvor jeg har de her glas ting, der skulle jeg så gå hen og sætte snowlayers om på, for at få det til at se en lille smule mere usynligt ud. Og det er en meget god idé, men der er lige et par fejl i den idé. Og ja, øhm, yeah. man kunne nok godt få det til at virke, men det vil kræve en masse det ikke, mærkelige arbejde. Ikke rigtig arbejde, men bare en masse mærkelig arbejde. Så det, der var ideen, det var, at man kunne gå hen på det der glas, og så placere snow om på. Men jeg ved ikke, om I kan høre, at jeg klikker lige nu. Så lige, den er lidt tættere på mikken. Det sidder jeg så altså og gør, og man kan ikke placere det ovenpå øh, på de her ting selv hvis der, man har en blok ved siden af. Er jeg er ret sikker på, at man ikke kan placere det ovenpå. Ja, det kan man ikke. Så, øh, så, så et alternativ til det kunne være at placere en anden blok, og så placere det ovenpå. Og det er en meget god idé I kan se, at det ser meget fint ud. Øh, hvis der var med på lidt snow her rundt omkring, så, øh, så ville det være ret fedt. Der er dog et stort problem, og det er, at der er for meget lys lige her, så, øh, så de her de begynder at smelte igen. Og det er en lille smule nederen. En anden idé var også, at man ville kunne sætte lyset i en blok ned, så man kunne sætte det ned, Og så ville man kunne have sne direkte ovenpå. Hvilket også er en meget god idé, fordi nu kan man overhovedet ikke se det. Og der kommer stadig lys op igennem. Men endnu en gang, så... Og nu kommer faktisk en lille blok ned. Det skal jeg nok gøres. Kan man ikke gøre, så man ikke Og kan... okay, så man rører en lille halv blok ned. Eller sådan ikke engang en halv blok. Røg lige... Jeg ved ikke, kan I se? Jeg rører en lille smule ned. Det er en lille smule lavere, nemlig en normal snowblok. Men der kommer et stort problem, og vi kan se det store problem. Så der er vi lige stort stykke tid, kan se, at de her to, de er allerede væk nu. Og det kommer de andre altså også til at blive, fordi de smelter simpelthen. Jeg er ret sikker på, at den der også smelter. Jeg kan se, den, her, den der, den smelter i hvert fald nu. Så, øh, så, så, det er ikke rigtig en løsning at gøre det på. Jeg kan lige blive stående og se, om den her ikke også smelter. Det regner jeg lidt med, at den gør. Men øh, lad os lige prøve at, at give den lidt tid. Og oh, der så vi det altså, at den også smelter her. Så det er en lille smule trist. Jeg skulle faktisk lige have lige at dobbelttjekke. Det er grundsat, at jeg tre på, jeg skulle lige have at der kom lige op igennem. Men det gjorde der selvfølgelig. Så det er en lille smule trist. Det var altså en super, super god idé, men vi kan desværre ikke rigtig bruge den. Øhm, det man kunne gøre, det var, at man kunne sætte lyset længere ned. Men så ville vi bare skulle have så mange forskellige slags lys, at vi skulle stort set have lys under det hele. Så, øh, så, så det ville være... Ja, det ved ikke. Det vil være lidt mærkeligt, synes jeg. Så, øh, så det tror jeg ikke, at jeg kommer til at gøre. Jeg bare Nå, det var lige svar på det spørgsmål. Lad os finde på et eller andet ordentligt at lave. Mm. Det er meget sandt. Hmm, indeed. Et ordentligt projekt, ser jeg simpelthen. Ja, hmm. Hvad er et ordentligt projekt? Jo, jeg tror egentlig et ordentligt projekt, det vil være at begynde at færdiggøre et projekt. Fordi jeg er. Nej, jeg er ikke næsten færdig med det her. Jeg tror ikke, vi kan nå at færdiggøre den i den her episode. Men der er en ting, jeg godt at kunne lide, eller en ting, jeg godt at kunne tænke mig at ville gøre Ud på den her. Øh den her lille ø, jeg har lavet herude. Så tal de nye, der er herude. Eller tal de nye, der er inde på min kanal, ikke herude. Er du ny herude? Det kan godt være, at du er ny herude. Tal dem, der er nye på min kanal. Så, så vil jeg gerne lige introducere det her sted, fordi jeg tror, det er et af de projekter i Minecraft, som er sådan rent byggemæssigt. Det er måske ikke så voldsomt kønt, og der er nok nogen, der kan bygge bedre og sådan noget ting. Men så, selve sådan projektmæssigt, så synes jeg, det er mega fedt. For jeg lavede det her på en Mushroom Island. Og øh, der er, I ved, de her islands, hvor der er en masse store svampe. Og der er det her mycelium og de her køer, der ser mærkeligt ud og sådan nogle ting. Og det jeg gjorde, det var at ændre hele øen til græs. Og det tog sin tid. Men det betyder, at græsset det er sådan en rigtig grøn farve. Og det betyder så, at der ikke kan spore nogle mobs herude. Så jeg behøver ikke rigtig at gå og lyse det op, hvilket er super lækkert. Det er sådan en speciel ting ved den her biome. Så selvom jeg så spiller på hard, så spawner der ikke nogen mobs her. Anyway, en ting jeg godt kunne tænke mig at lave herude. Det var, at jeg godt kunne tænke mig at gå og indrette de her huse herude. Og der er en del, der skal indrettes. Og jeg er ikke særlig god til at indrette. Jeg er heller ikke bedste til at bygge. Men til at indrette, det er sådan en ting, jeg. Det har jeg aldrig rigtig givet. Jeg har bare. Okay, hvor det var. Så bygger vi den her. Jeg kan se, jeg Jeg prøvede på den gang. Jeg tænkte, okay, nu skal jeg prøve at indrette det her, hvor jeg kom frem til. Det er ikke særlig yndigt. Så øhm, Så det jeg tror, jeg gør, det er, at jeg indretter et behus i dag. Og så bare laver en lille timelapse af det. Og så. Øh, så vil jeg simpelthen gerne bede jer om at sende mig nogle designs til, hvordan man kan indrette de her hus. Og det kan I enten gøre ved at gå ind på en creative verden, og så bare sende mig nogle billeder af, hvordan I vil indrette et køkken, eller en stue, eller et eller andet. Eller I vil kunne gå ind og downloade min map fra sidste episode, eller det står sådan noget i beskrivelsen på den episode. Gå herud til det her sted, og så begynder at indrette nogle af husene. Og der er nogle af dem, der er sådan lidt sværere end andre. I kan se her, der har vi en ovn. Øhm som altså, ikke kan blevet særlig pænt. I fjerner bare alt det, der skal fjernes, for I ligesom kan gøre det pænt. Men øh, så ville det være rigtig fedt, hvis I sendte mig nogle billeder af de designs, I har lavet. Og øh, det kan I gøre på Twitter, som øh, min Twitter popper op på skærmen lige nu. Bum. Ups. Dumme blomst. Så kan I, øh, så kan I gå indret nogle af de her hus. Det ville være rigtig fedt, hvis der er nogen af jer, der gad og prøve det. Og øh, kunne være lidt kreativ og hjælpe mig lidt her. Fordi ja, nu prøver jeg med to af dem. Eller tre af dem lige her til at starte med. Og så må vi se, hvor, hvor elendig jeg er til at indrette hus. Okay, så i stedet for at lave en timelapse af mig, som døver og designer det her hus, det prøvede jeg først, men det blev en lille smule kedeligt, så jeg tænkte, at jeg hellere ville lave en timelapse af mig, der prøvede at fange et mob op til min farm. Og det mob, vi går efter, det er en witch, altså en heks. Og øh, det prøver vi ligesom, at vi kan fange her. Imens vil jeg dog lige snakke om noget, jeg vil ikke kun lade det køre timelapse. Jeg havde lidt et emne, som jeg gerne ville snakke om. Så det var en ting, som jeg lidt overvejet nu. har jeg snakket om nytårsforsæt og på en af mine seneste videoer, kom der en masse gode idéer til det. En af de gode idéer, det var, at jeg skulle svare på flere kommentarer, og det er noget, jeg gerne har ville have lyst til at gøre i lang tid på mine videoer, for jeg synes, det, det er ikke meget dårligt at få svar på kommentarer. For nogle gange så ser jeg nogle kommentarer, jeg gerne vil svare på, men jeg er sådan lidt, Æh", fordi når der man skriver, i stedet for at svare på dem mundtligt, så er det godt, at der er nogen, der misforstår det, man skriver, eller at ja, man måske ikke får svaret helt ordentligt, sådan nogle forskellige ting. Så det har jeg været en lille smule forpasselig med. Jeg tror dog, jeg begynder at svare på nogle kommentarer, så jeg tror, at jeg vil på øh, hver video for nu af, hvis der kommer nogle gode spørgsmål, eller kommer nogle gode kommentarer, eller jeg ikke, et eller andet, som jeg tænker, okay, det her, det får nogle folk et eller andet ud af, hvis der svarer på det, eller skal tilbage på det. Jamen, så vil jeg begynde at gøre det på hver eneste video, så jeg vil nok, jeg læser alle mine kommentarer på mine videoer, øh, jeg er ikke særlig god at svare på dem, så jeg tror, jeg, det jeg vil gøre fremover, det er, at jeg vil inden for de første to dage eller sådan et eller andet, så vil jeg nok en 3-4 kommentarer ud, og så svare på dem nede i kommentarfeltet. Øh, for det er en lille smule nemmere. Jeg kunne også godt gøre det sådan, så jeg svarede på den i næste video, men nogle gange så går der lidt lang tid mellem videoerne, og øh, jeg ved ikke rigtig, om det, det vil fungere helt optimalt for mig. Jeg vil også have at svare på nogle kommentarer lidt, og forhåbentlig så... Øh, så kommer jeg til at gøre det på denne her video. Så hvis du har nogle spørgsmål, så må du gerne stille dem. Prøv at se, om du kan undersøge lidt først, om det er noget, jeg har snakket om, eller om det er noget, der står inde under min livestream, nede under informationboksen, der er en masse information derinde. Men øh, hvis du ellers har noget spørgsmål, som kunne være nogenlunde relevant, og som enten er spørgsmål eller idéer, eller hvorfor du ikke gjort det, eller sådan nogle ting, så ja, fyr dem. Så fyr de kommentarer, I normalt gør, og så vil jeg bare prøve at få svaret på, på et par stykker af dem. Og sådan gik det til, at jeg fangede Witcher'en. Og navnet, jeg har valgt, er dette her. Så det her, det er navnet på den sidste heks, der blev brændt i Danmark. jeg skulle bruge et navn, og jeg har for meget tid og bruge Google for meget. Og øh, det her var simpelthen, hvad jeg kom frem til. Og jeg tænkte, ja, hvorfor ikke? Lad os kalde den det. Så vi skal bare ned og navngive den op igen, uden at dø, er ligesom planen. Så øh, må den den giver mig en lille potion Eller to, hvor jeg ikke lyder på uh, Det gjorde den Så er det bare udefra. Så Sådan der Og så skal jeg bare lige have fanget den med glas Som jeg har gjort med alle de andre Og ups. Øh, <laughs> så, øh, så burde den være Være Good to go Are you, ever Are you listening? Damn. Jo, mit navn er Sædgi, og velkommen til mit hus. Når vi kommer ind ad døren, ind i entréen, er der på højre side stumtjener, hvor du kan præsentere alt dit pæneste tøj, og på venstre side verdens dyreste kaktus. Lige ind til højre i huset er husets køkken. Går vi ovenpå, har vi først og fremmest mit sted, hvor jeg bruger mest af min tid. Som professionel forfatter sidder jeg her og skriver alle mine bøger. Jeg har også et lille hjørne for mig selv, hvor jeg kan have min lille hobby spille musik og også have min helt egen plade sammen. Nede for enderummet, altså her hvor jeg sover, min fine fine seng, har mit eget lille natbord og min egen blomst. Jeg håber, I kunne lide mit hus. Forhåbentlig kan jeg også finde på designs til de andre hus rundt omkring, så det ikke kun er mig, der bor pænt. Og hvis man kommer med et godt design, så kommer man selvfølgelig ind i en af de her community buer. Måske skal jeg skal udvide den lille smule, for jeg kommer nok til at det ved jeg ikke, tage mere end fire, hvis der er, der bliver bygget mere end fire. Øhm. men anyway, som jeg sagde før, meget gerne sammen på Twitter. Øh, hvis det er, så sørg for at tage så mange screenshots som overhovedet muligt, så det bliver så nemt for mig at bygge igen. I kan også, hvis det er, så kan I lave en video på jeres kanal, gør den privat, og så sende mig linket til den. Eller hvis det er, så kan I sende mig et word download tilbage af min verden, send den til mig på YouTube eller sende screenshots til dem på YouTube, hvis der er for mange til de kan være en Twitter besked Ja, yeah, det burde nogenlunde være det hele. Anyway, vi skal ned og placere nogle items, og itemsne i dag er en iron door, en notebook, og en book. Så lad os se, om vi kan finde dem et eller andet sted, og jeg fandt dem før. Hmm. Det er altid noget et kaos, det her. Jeg mener, de er herovre i den. Nej, ikke her. Jeg mener, de er herovre. skal vi se. skal vi finde et sted, hvor der står dog. Ikke der, <laughs> ikke der. Åh. Oh. Og hvorfor skal jeg slet ikke Når Nå, er det fordi jeg... Ah, jeg er på den forkerte side. Hm, snedig. Okay, jeg tror den er lige her. Ja, yeah. bang. Iron Door. Bum. Og der var en, der sagde i sidste episode, at jeg glemte at rename den, og det havde han 100% ret i, så det prøver jeg at huske fremover. Ja... Yeah. Nå. NoteBlock, øh, NoteBlock hedder de. De er lige der. Så lad os smide dem på. Og crafting Recipen til dem, hvis der er nogen, der sidder og tænker over det, det er den her lige her. Jeg vil også gerne have lavet de her jukebox. Det ved jeg, at man kan sætte disk i, men jeg har ikke nok diamonds, så jeg skal ud og nogle flere diamonds på et eller andet tidspunkt. Hvem ved, det kan være, at vi kan lave noget Q&A måske på et tidspunkt. Nå, ellers så har vi en book som den sidste, og den er også her over andet sted. Den er lige der. Whoop Så er der også 65 af dem. Jeg tror også nogenlunde, det var alt for den her episode. Forhåbentlig så bliver den ikke alt for lang. Forhåbentlig så kan jeg få nogenlunde recordet den. Whoops, forkert knap. Øhm, F5 og så den der. Haha, det er så lang tid siden, jeg... Det er ikke lang tid siden. Bare jeg har også et mærkeligt skin på lige nu, der fordi jeg tænkte, jeg ville lave noget andet med det der lille ting, jeg lavede på Mushroom Islanden. Så ville jeg lave noget andet, hvor jeg havde sådan en fin skin på, men... Ja, jeg håber også, det blev nogen okay, det var meget mærkeligt for mig at record, så det ikke ser, at det blev særlig godt, men nu må vi se. anyway, mange tak, fordi du så med. Meget gerne smid en kommentar og et like, og ellers ses vi bare næste gang. Bye bye.